Så lukkes Converter-programmet ned og ind i Start, Skoleprogrammer, Film og Movie Maker. Her trykker vi importer video. Finder mappen ude på skrivebordet. Film. Trykker konverter film. Markerer det første og trykker CTRL-A. Trykker importer. Nu er filmerne kommet ind. Hvis I trykker på ikonet samlinger og går oven, kan I se, de ligger ude i siden. Næste skridt I gør er at trykke på filer. Så trykker I gennem projekt som. Så finder I jeres mappe på skrivebordet. Og trykker projekt. Tryk gem. Så kan I se, at jeres projekt er gemt.